Kære. Nu skal vi lave en lille øvelse. Så jeg vil godt bede jer alle sammen om, bare lige at tage jeres fødder ned på gulvet. Sæt jer godt til rette i jeres stol. Jeres bløde stol, ja. Og bare lige løsne godt op. Okay? Lige om lidt. Ikke noget, men lige om lidt, så skal I lukke øjnene. Og så vil jeg godt bede jer om, at inden vi gør det, så skal I alle sammen folde jeres hænder. Og det må I faktisk gerne gøre nu. Så alle sammen folde jeres hænder sådan her foran jer. Og hold dem gerne opad. Ja. Så skal I vende dem udad sådan her. Og så stræk armene og hold dem udstrakt hele vejen igennem, så godt I overhovedet kan. Hvis der er nogen af jer, der har ledproblemer eller videre, så er I selvfølgelig undskyld det. Godt. Nu vil jeg godt bede om bare at fokusere på jeres hænder. Og blive ved med at fokusere på jeres hænder. Jeg tager mine ned nu. Men bliv ved med at fokusere på de her to hænder, der er foran jer. Den her fornemmelse af at bare kunne virkelig give al din opmærksomhed til det her ene punkt. Og kun det ene punkt på dine hænder og dine fingre lige præcis der. Fornemmelsen af at nærmest kunne mærke, hvordan de her to hænder, de vil kunne smelte sig sammen til en eneste enhed. Nærmest som om du kan mærke, hvordan det ville være, hvis de her to hænder, de blev limet sammen med verdens stærkeste lim. Som om de bliver fastere og strammere, desto mere du sidder og fokuserer på det her ene punkt, desto fastere og strammere og endnu mere limet og låst fast til hinanden, bliver det rent faktisk de her to hænder foran dig. Fuldstændig limet og låst fast, når du sidder der og fokuserer på det her ene punkt, de her to hænder foran dig. Fuldstændig limet og låst fast, nærmest som om de bliver tæppet sammen, limet sammen, svejset sammen, smeltet sammen. Fuldstændig fastere og strammere, som du sidder der og fokuserer på det her ene punkt. Og med et øjeblik, så vil jeg bede dig om bare at prøve at fokusere på det her ene punkt. Og så vil jeg bede dig om bare at prøve at forsøge at få de her to hænder fra hinanden. Men som du, desto mere du prøver, desto mere du forsøger, desto fastere og strammere, endnu mere limet og låst fast bliver de her to hænder fra hinanden. Stille og roligt, bare prøv at forsøge at få de her to hænder fra dig. Men desto mere du prøver, desto mere du forsøger, desto fastere og strammere, og endnu mere limet og låst fast til hinanden, bliver det rent faktisk, som du sidder der og fokuserer på det her ene punkt. De bliver fastere og strammere, endnu mere limet og låst fast, når du sidder der og fokuserer på det ene punkt. Bare virkelig bare prøv at få de her to hænder fra hinanden. Giv det allerbedste skud, du overhovedet har på at få de her to hænder fra hinanden. Men som du sidder der og prøver, som du sidder der og forsøger. Virkelig bare giv det allerbedste skud, du overhovedet har på at få de her to hænder fra hinanden. Giv det allerbedste skud, som du sidder der. Men læg mærke til det første øjeblik, der rent faktisk klapper med hænderne, du kan få dem fra hinanden igen, og det sker på 3, 2, 1, lige præcis der. Stille og roligt. Bare tage hænderne fra hinanden igen. Lige præcis sådan der. Godt. Hvor mange af jer havde nogle hænder, som rent faktisk var rimelig godt? De sad ret godt fast til hinanden, bare lige en hånd op i luften der. Ja. Så de var rimelig godt låst fast. Var det første det øjeblik, at jeg klappede mine hænder, at du kunne få dem fra hinanden igen? Det var sådan stille og roligt, som om du kunne mærke, at du ligesom begyndte at komme herhen, så kunne jeg ligesom mærke, at du begyndte at løfte op, men det var først, ja. Klappede ligesom. Du gav det alt, hvad du overhovedet kunne på, for de her to hænder fra hinanden. Ja. Det var en ret spøjs oplevelse, ikke sandt? Simon, hvordan var det med dig? Det var overraskende svært at trække fra hinanden. Ja. Men jeg er også i tvivl om, at jeg bare ønskede det. Jamen, men, der er ikke noget, altså, du kan ikke gå noget galt her. Jeg kunne godt mærke, at jeg sad lidt fast. Mm. Og hvordan med dine hænder her? De var også godt. Var det dig, der rækker hånden op her? Ja. De klistrede. De klistrede, ja. Og det var først der omkring, hvor jeg begyndte at klappe, at de kunne fange. Ja, det er godt. Jeg vil godt bede jer tre om, Simon også, og herren her, damen her, lige at placere jeres ene hånd på jeres lår. Godt. Bare placer jeres ene hånd på jeres lår. Så vil jeg godt bede jer at kigge ned på jeres hånd. Så værsgo at finde punkt på jeres hånd, hvor I kan fokusere. Bliv ved med at fokusere på det her ene punkt. Den her fornemmelse af bare kunne mærke, hvordan hele den her hånd, den nærmest bare bliver fuldstændig lammet i hver en muskel, hver en fiber, hver en celle, der er hele vejen op fra det øverste af skulderen, og hele vejen ud igennem armen, og hele vejen ud til din hånd, og helt ud til dine fingre, og helt ud til din fingerspidser, fuldstændig limet og låst fast i hver en muskel, hver en fiber, hver en celle, der er. Nærmest som om, at den her håndflade bare klister sig fast til den her, det her lår her. Fuldstændig låst fast i hver en muskel, hver en fiber, hver en celle, der er. Så om et øjeblik, når du prøver at forsøge at løfte den her arm her, så vil du godt mærke, hvor umuligt det rent faktisk er. For desto mere du prøver på at løfte den her arm her, desto mere du forsøger, desto fastere og strammere ender med limet og låst fast
af den her arm her. I hver en muskel, hele vejen op fra skulderen af, hele vejen ud igennem armen, og hele vejen ud til din hånd, og helt ud til dine fingerspidser. Fuldstændig låst fast i hver en muskel, fuldstændig tungere. Endnu mere tungere, nærmest som om du kan mærke, for hver gang jeg knipser sådan her, så bliver den endnu tungere. Den her fornemmelse af bare at kunne mærke, hvor umuligt det rent faktisk er. Stille og roligt, bare prøv at forsøge for den der arm deroppe i luften, men prøv bare at mærke, hvor umuligt det rent faktisk er. For desto mere du prøver, desto mere du forsøger, desto fastere stammer. I hver det led er det fuldstændig. Bare giv det allerbedste skud, du overhovedet har på for den der arm op. Men prøv bare at mærke, hvor umuligt det rent faktisk er. Desto mere du prøver, desto mere du forsøger, desto mere umuligt er det rent faktisk. Det er fuldstændig lige med at låse fast i hver en muskel, hver en fiber, hver en celle, der overhovedet er. Bare giv det allerbedste skud, du overhovedet har på for den der arm op i luften. Men prøv bare at mærke, hvor umuligt det rent faktisk er. Bare giv det allerbedste skud, du overhovedet har. Virkelig bare prøv alt, hvad du overhovedet kan på for den her arm deroppe i luften. Når man er væk, så vil du mærke, at det nærmest er som, at når du hører det her klap her, så vil det være som at klippe sådan en spændt elastik, og din hånd, den vil ryge op i luften, når det sker på 3, 2, 1. Der, bare værsgo, stille og roligt løften op. Må jeg bede dig om at komme herop, og du må gerne blive siddende, det er meget fint. Nu skal vi jo, nu er det, ja tak, det må du gerne. Det er meget fint. Du gjorde det så fantastisk, vil jeg bare lige sige. Hvad er dit navn? Babette. Babette, prøv bare at lægge din hånd på, det må vi godt. Vi skal have noget håndsprit om et øjeblik. Jeg vil godt bede dig om at bare placere din hånd på selve. Nej, vil du bare sætte dig op på stolen, så gør vi det endnu bedre. Sæt dig op på stolen, Babette. Så placerer du din hånd igen på selve, på dit lår, der er lige præcis sådan der. Bare fokuser samme sted, som du fokuserede for lidt siden. Og prøv bare at mærke om et øjeblik, når jeg knipser, så kan du mærke, at det helt bare låser sig fast igen på 3, 2, 1. Sådan der, fuldstændig låst fast i hver en muskel, hver en fiber, hver en celle der er. Så hvis jeg beder dig om bare at prøve at forsøge at løfte din arm herop, så vil du godt mærke, hvor umuligt det rent faktisk er. For desto mere du prøver, desto mere du forsøger, desto fastere stammer og ender med lige med at låse fast af den her arm er. Fuldstændigt, for hver gang jeg knipser sådan her, så kan du mærke, hvor umuligt det rent faktisk bliver, for det sker sådan der fuldstændig. Så hvis jeg siger til dig, at du får 50 kroner for at løfte din arm herop, så er det eneste du skal, så får du altså 50 kroner. Du får 100 kroner for at løfte din arm herop, det er det eneste du skal, Babette. Så får du altså 100 kroner, hvis du kan løfte din arm herop. Du kan godt mærke, sådan der fuldstændig umuligt. Du får 500 kroner, hvis du løfter din arm herop. Det er det eneste, du skal. Du får 1.000 kroner, hvis du kan løfte din arm herop. Men det er fuldstændig helt og aldeles umuligt for dig, for desto mere du prøver, desto mere du forsøger, desto mere umuligt for det er det rent faktisk. Du får 10.000 kroner, hvis du kan løfte din arm herop. Det er det eneste, der skal til. Du får 50.000 kroner, hvis du kan løfte din arm herop. Men det er helt og aldeles umuligt, for desto mere du prøver, desto mere du forsøger, desto fastere stammer, inden man lige med at lukse fast af den rent faktisk. Du får 100.000 kroner, hvis du kan løfte din arm herop. Kunne du godt tænke dig 100.000? Så det er meget irriterende at have en låst højre arm på, men det er altså fuldstændig, for hver gang du hører det her, så er det fuldstændig umuligt for dig, lige præcis. Det er fuldstændig umuligt for dig, er det korrekt? Ja. Det er en ret spøjs fornemmelse også. Ja. Har du været i hypnose før? Ja. Nå, så du har den her fornemmelse af, hvordan det rent faktisk er. Det er meget godt. Desværre så udløber min konkurrence nu, kan jeg se på det hele, så der er altså ikke mulighed for at vinde 100.000 kroner mere. Men du kan løfte din arm igen, og det sker på 3, 2, 1. Værsgo. Bare løft din arm op. Sådan der, ja. Så var det fint. Giv en stor hånd. Havde du været i hypnose før? Nej. Så det var en spøjs fornemmelse for dig også, for lidt siden at sidde der for dig selv. Nu havde du været i hypnose før. Hvor lang tid siden er det? Halvanden måned? Og for 2-3 år siden. Jeg har ikke hypnotiseret dig, er det korrekt? Og kender vi hinanden for øvrigt? Det virker du glad for, det tager jeg selvfølgelig ikke personligt. Ja, og havde du været... Vidste du, hvad der skulle ske her for lidt siden, da jeg bad? Nej, heller ikke. Godt, det var også nok bare lige for det bekræftede. Hvordan var din oplevelse af, at ikke at kunne bevæge sin egen arm, det som du har gjort, siden du var et halvt år gammel, der har du sådan nogenlunde kunne beslutte dig for, hvor dine arme skulle hen, sådan inden for rimelighedens grænser. Hvordan var det, sådan livbart? Jeg skal nok sørge for at oversætte så godt som, eller ikke oversætte, men... Jamen, det er mærkeligt. Altså, det... Ja, det er sådan lim, altså. Ja. Og det er irriterende. Ja, det er irriterende, ikke sandt? Jo. Og fra nu af, så vil det være sådan, at jeg kan stadigvæk... Nu ved jeg jo så, at de er højt hypnotiserbare, så nu virker mine ord stadigvæk. Så det vil altså også sige, hvis jeg siger til jer lige nu, at jeres
Hele jeres krop nærmest er fuldstændig låst fast, limet sammen til stolen, som I sidder på. Så kan I godt mærke, hvor umuligt det rent faktisk er at skulle rejse sig op. For dine tanker omkring bare prøve at forsøge at løfte op om lejden, det er fuldstændig umuligt, for dine ben er fuldstændig klistret fast. Din led er fuldstændig klistret fast. Så hvis jeg beder dig om bare at prøve at forsøge at løfte op lige nu, så kan du godt mærke, hvor umuligt det rent faktisk er. For desto mere du prøver, desto mere du forsøger på den her tanke her, desto mere umuligt er det rent faktisk. Dine arme er fuldstændig lammet. Du bliver selvfølgelig siddende i din balance lige der. Du kan sidde fuldstændig sikkert i dit sæde. Du kommer ikke til at vælte eller noget som helst, fordi du er limet fuldstændig. Prøv at forsøge bare at løfte op, men du kan godt mærke, hvor umuligt det rent faktisk er. Det kan du også godt mærke herover. Det er jo fuldstændig limet fast til det her. Ja, det er en spøjs oplevelse, det der, ikke sandt? Ja. Og det vilde er lige nu, at jeg har ikke låst nogen af de her mennesker til deres sæde. Jeg har ikke spændt dem fast. Det eneste, der holder dem fra at gøre det, det er deres egne tanker. Så hvis jeg lige nu siger til jer, I skal bare rejse jer op. Tænk på, at I rent faktisk kan. Så gør det. Gør det lige nu. Det sker på 3, 2, 1. Sådan der. Værsgo. Giv mig en stor hånd. Og hvis jeg må give en lille pointe med hjem til folk her i aften, så vil jeg så sige, som jeg var kortvejt inde på, jeg har ikke spændt jer fast. Jeg holdt ikke din hånd nede, jeg låste den ikke fast. Det eneste, jeg holdt jer fra at gøre det, er det eneste, der holdt dig fra, desværre, at vinde de 100.000 kroner, det var dine egne tanker. Og det er jo meget irriterende at tænke på lige nu. Men hvor tit er vi ikke ude for det i vores hverdag, at vi tænker, jeg tror ikke, jeg kan. Jeg tror ikke, jeg kan. Eller man tænker også nogle gange, så jeg håber, at det her det sker. Jeg håber på, det kan ske. Og vi bruger sådan nogle ord som tror og håber. Giv det et skud. Måske er også en af de ord. Prøver, som jeg har brugt meget her. Forsøg. Så giver vi også en bagvej til at fejle. Vi kender det ofte med dem, der gerne vil holde op med at ryge. De plejer at sige, jeg har forsøgt i årevis. Hold op med at ryge. Jeg har, vil jeg så sige, det er en ganske sand historie. Jeg har prøvet at komme i et motionscenter i mange år. Jeg har prøvet. Jeg har forsøgt, men det virkede ikke. Så det vil sige, nu har jeg lagt, i den historie, der lagde jeg en fejl ind. For jeg har jo sagt, jeg har kommet med et forbehold. Jeg har prøvet. Jeg har forsøgt. Jeg har givet det skud. Så husk det nu, når det er, at I vil noget fremover. Så spørg lige jer selv, hvilken succes lægger ind i den historie, I fortæller jer selv. Er det noget, I vil? Er det noget, I gør? Eller noget, I prøver og forsøger. Og også hvis vi vil have andre folk til at gøre noget. Skal de prøve? Skal de forsøge? Skal de gøre det? Godt. Det var lige et par ord herfra. Tak. Jeg er helt svedt. Men kunne du jo hypnotisere sig i en vis grad. Ja, der var bare et ganske interessant øjeblik, hvor du rent faktisk lige præcis sætte dig selv, jeg kan godt, og så lige pludselig, så kom din hånd jo op i luften. Ja. Så kom du ud af den der. Ja, det var det, der skete faktisk. Ja. Ja. Og jeg følte mig allerede skyldig, fordi jeg ikke kunne koncentrere mig nok. Men det er jo sådan min gamle bagage, jo. Der er altid, det er altid den egen fejl, når det ikke går, ikke? Ja, ja. Men altså, sådan er det. Jeg vil sige, tværtimod, så var du fokuseret her. Det var dejligt. Jamen, det er helt sikkert. Jeg var altså vildt bange for sådan noget der, fordi jeg troede, det var faktisk dæmoner, der var på spil. Hvis vi sad derhjemme og så tv, og der kom en hypnose. Og så var det bare en rødhåret sølvjød i stedet for. Ja. De er ikke så farlige, de der dæmoner, kom til det. Nej, men så skulle man lige slå over på noget andet, ikke? Fordi at så kom der en hypnotisør, og så stod satan jo inde i stuen, ikke? Og det går ikke, så vi slår lige over på et eller andet. Ja. Mogens Rubenstein i stedet for. Yes. Hvad vil du sige? Nej, jeg synes bare, det var ret interessant, fordi at Simon skrev til mig tidligere i dag. Jeg spurgte, er alt stadigvæk okay med i aften og så videre? Og så skrev han, ja. Og husk nu på. Jeg er fuld... Hvad skrev du? Jeg er fuld... Du kan ikke hypnotisere mig. Ja, det vil jeg sige. Men hvordan har du det lige nu med at faktisk at være et godt stykke vej derhen? Jeg tror på, at hvis jeg bare havde fortsat lidt mere på dig, kun og ikke delt fokus ud. Men du var der noget af vejen. Ja, det var ret interessant. Ja, jeg viste. Hvad? Beviste. Nå, nej. Nå, men altså, jeg er sådan lidt svedt, fordi altså, det var underligt, at jeg ikke kunne trække hænderne fra hinanden den første gang der. Mm-hmm. For jeg ville faktisk gerne.
Men det var ikke, jeg har været nervøs for, hvis nu du kunne hypnotisere mig, om jeg ville få det skidt, eller få hovedpine, eller få mareridt, eller et eller andet, altså, fordi jeg også har haft den der, sådan altså, det er jo sådan en, altså, det er jo min reptilhjerne, der reagerer på den måde, at jeg er lidt bange for det også. Ja, du er blevet trænet til det dengang, ja. Ikke? Altså, ja, som barn også, ikke? Jo. Der er autoritære mennesker, der har sagt, og forældre har sagt til dig, at sådan er det. Ja. Men det er ikke sådan, for det mange tror også, at man er væk i en eller anden fuldstændig vild LSD-verden, når man er. Ja, det er også noget, jeg troede. Ikke? Og det er man ikke. Altså, vi er i hypnose flere gange dagligt, på forskellige måder. Det her med at være fokuseret, men stadigvæk afslappet, når vi dagdrømmer, når vi nogle gange bare går igennem byen, og vi ved godt, hvor vi skal gå hen af, og lige pludselig, så er vi der. Og man synes, man har gået over alle mulige kryds, og gik over for rødt, og alt sådan noget, ikke? Ja. Og det er nogenlunde det samme leje, man er i. Men man er jo ikke fuldstændig væk i et eller andet vildt eller sted i verden. Ja. Nej, men jeg har det som om, jeg lige løb en lille kilometer der, med at sælge at gøre det. Men altså. Ja, ja. Nå, men det, jeg synes, det er vildt interessant. Jamen, altså, jeg tror egentlig bare, jeg har selv masser af spørgsmål. Men det synes jeg efterhånden, det er publikumstur. Ja. Hvis med mindre du har mere på hjerte, er der flere ulykker, du har tænkt dig. Det tror jeg ikke. Okay. Ja. Jamen, tak. Det er fantastisk, det her. Nu har jeg har skrevet en opgave om den karismatiske leder, og når du nu siger, at du har sandsynlighed for at kunne hypnotisere 20% af befolkningen, kunne du ikke anvende det som en ny karismatisk leder, starte en ny religion af en eller anden art, og tjene en masse penge på det? Det er selvfølgelig en idé, jeg tit har leget med. Det er det. Og nu var det en fantastisk serie på. Der er virkelig mange sjove serier, som leger med hele den der tanke der. Og jeg har også haft den samme tanke med mit hold, som jeg laver for med en hjerne med og manipulator osv. At vi skulle lave det til en tv-serie, at lave en sekt. Problemet er, og det er der, den altid er stoppet, det er, at på et tidspunkt, så skal vi sige, haha, det var bare for sjov. Og så står der en hel masse mennesker tilbage. Og dem har jeg et ansvar overfor. Så det er der, den altid er stoppet. Ja, nej, jeg har ikke brug for at være kultleder, ikke nu i hvert fald, men lad os se om 10 år. Altså det du siger, det er, at du er simpelthen ikke psykopat. Det jeg har, jeg kan jo så udlede af, at når man har for meget empati, så er man ikke psykopat. Nå, så var det herren der. Ja, i USA, jeg har set en serie for år siden, tror jeg, om en mand, som startede med at sige, jeg tror han var fra Indien, han ville lave sekt, og det var alt sammen fake fra start. Han ville bare se, når jeg siger det du siger, hvor langt kan man komme, hvor mange mennesker kan man få med til det her, og han endte med at få en hel sekt med, altså han fik måske 200 mennesker med i Amerika, og der havde han problemet, som du også siger, når vi skal slutte af. Nu skal jeg jo fortælle dem alle sammen. Jeg tog røven på alle sammen. Ja. Og det var han så lød til mig. Det var koncepten i den serie. Ja. Og der var mange, der var meget glæde af alle bagefter. Ja, det er netop de, det. De troede rigtig meget på ham. Og det er ret let at tro på. Men det er hele tiden lige præcis det scenarie. Det er et scenarie, jeg ikke ville kunne bære at stå med. Så derfor så har jeg også så har jeg sagt nej til. Til den idé indtil videre, indtil der tog en anden god slutning om. Så var det herren deroppe bagved, og så var det ham med den hvide t-shirt bagefter. Jo, jeg spørger, han går sådan noget med telepati og tankeoverføring. Er det muligt, og hvordan der ledes? Jeg tror ikke på, at telepati og tankeoverførsel er muligt overhovedet. Det er min personlige mening, efter at have arbejdet med det her i hvert fald i 25 år. Der tror jeg ikke på, at man kan. Jeg tror på, at man kan justere folk og deres tanker til, at de kommer til at tænke på noget ret specifikt, uden at de selv er klar over det. Så man kan sige, at det er jo i princippet en form for tankeoverførsel, fordi at man får dem til at tænke på noget, men det er ikke sådan, at nu tænker jeg på noget, og nu ved
så siger det bip, og så ved du, hvad det er. Der var nogle forsøg i CIA i helt tilbage fra, jeg tror, det var slutningen af 60'erne, og helt vejen op til midten af 90'erne, hvor de havde nogle projekter, der hed Stargate, hvor altså de trænede deres soldater til en soldatgruppe, og så lavede en film om det med George Clooney og så videre, Men Who Stare at Goats. Men det var altså en rigtig operation, hvor de ville træne deres folk til at kunne læse fjendens tanker. Det kunne de så ikke. Så ja, det blev lukket ned igen. Men det var altså helt op til midten af 90'erne. Så var det hvid t-shirt, og så kommer du herover. De der synes 20% af befolkningen, som er højt hypnotiserbare, er der andre fælles karakteristika, end at de er højt hypnotiserbare? Og det du spørger om, hvis jeg lige skal sige det igen. De 20%, som er højt hypnotiserbare, hvad er deres fælles karakteristika? Det man blandt andet har fundet ud af, det er i hvert fald det, som Stanford er kommet ud med, det er, at mennesker, der er højt hypnotiserbare, de er ekstremt gode i stressede situationer. Så det vil sige, hvis det her er barnet, så er det sådan nogen som jer, som vil kunne holde hovedet fuldstændig koldt, og ikke lade sig gå på af alt det tumult, der sker, men at få overblikket. Det er det, man har fundet ud af. Det er ofte mennesker, der er enormt dygtige under stress. Så det er en af de ting, man har fundet ud af. Men ellers så er der ikke særlig meget at gå efter. Vi vil jo alle sammen, jeg vil jo ønske, at jeg bare kunne kigge på et menneske, så vil jeg kunne sige, du er højt hypnotiserbar. Du er ikke. Det er lidt ligesom en gammel cykellås. En springer ud, en springer ud. Men sådan er det ikke. Så man ved det ikke helt præcis. Det jeg også ved, det er, at man kan træne sig til at komme derhen. Så det vil altså sige, at man kan træne sig til at være enormt fokuseret og lukke alt andet. Det kan man så også blive bedre til at håndtere stress. Ja, det kan man. Man kan blive bedre til at håndtere stress, som du har spurgt om. Ja. Det kan man i hvert fald. Hvis jeg forstod det rigtigt i starten, så sagde du også, at folk med hjerneskade kunne man hjælpe via hypnose. Og mistanke falder for mig, men derudover, så er det traumatisk hjerneskade, eller er det medfødt, eller kan du uddybe det lidt smule? Så vidt jeg har forstået på det studie, det er et dansk studie, så er det ikke medfødt. Hjerneskade, det er altså, at man har været ude for en blodprop i hjernen, eller en hjernedød eller noget sådan, ikke? Og så har det gået ud på deres hukommelse at kunne huske bedre, og men også dem, som er blevet langt i den ene side, der har der også været nogle ret vanvittige vilde forsøg. Og ret simpelt, altså jeg vil så lige sige, det var faktisk så revolutionerende, at man ikke turde og ligesom at sige, at det her det har vi fundet ud af, fordi det lød lidt for godt. Men altså resultaterne var der, og det var 100% af alle mennesker, de gjorde det her med, hvor det hjalp. Dermed ikke sagt, at de var fuldstændig helt normale bagefter, men det hjalp ved 100% af alle folk på deres hukommelse. Og noget af det, man gjorde, det var at sige, okay, den ene hjernehalvdel, der er blevet skadet, lad os få den anden hjernehalvdel, lad os gå tilbage, lad os sige til den, hov, nu er vi altså, vi er før skaden er sket. Husk tilbage, før hvor skaden den er sket. Prøv at huske på, hvordan det var der. Prøv at komme ind i det mindset, hvordan det var der. Og så laver man altså nogle, kan man sige, nogle tankemæssige øvelser, hvor den anden hjernehalvdel får lov til at køre den skulle komme til igennem omkring, hvordan det er at være der før ulykken, altså hvor de var fuldt funktionsdygtige. Og så kan man så sige, fokus og hukommelse, det hænger også sammen. Og så er det, at vi kan ikke rigtig huske. Altså, vi husker ikke rigtigt. Det, hvad vi kan huske, det er ikke rigtig sket. Men vi synes, at det er rigtig sket. Vi synes, at det, hvad vi kan huske, det er sket sådan og sådan og sådan. Det er det bare ikke. Vi stykker det sammen af en hel masse brudstykker, og så laver vores egen hjerne en film deroppe, som den siger, at det her det er sket. Og så er tanken altså også, at hvis man kan, så det vil sige, at det er en form for et falsk minde. Så det vil altså sige, at man kan også tage det minde og ændre på det. Og derved kan man også hjælpe folk ud af traumer. Det var lige en bi-historie på det. Gav det mening? Ja. Godt, så tror jeg det var her. Er det kun mennesker, der kan hypnotiseres, eller vil man også kunne hypnotisere dyr? Nej, altså hvad jeg ved af, så kan man ikke hypnotisere dyr. Man kan få det til at se sådan ud,
Men det gør man ikke. Altså, det vil sige, at der er mange, der lægger en høne eller en kanin på ryggen, og så ved den ikke rigtig, hvad de skal gøre, så sidder du rundt i hypnotiseret. Men det har ikke noget med det at gøre. Hvad jeg ved af, hvad jeg har hørt, så har jeg ikke hørt om nogen, der kan hypnotisere dyr. Men jeg skal ikke kunne sige, at det ikke eksisterer, for det kan jo være ligesom en flyvende ko, at de bare ikke gad. Det lyder som om, det kræver nogle egenskaber faktisk at kunne hypnotiseres. Altså jeg tænker, det lyder lidt som om, at det også det, man gør, hvis folk, der mediterer for eksempel. Ja, det er altså totalt, vil jeg sige, ikke næsten en til en, men det er stort set en til en. Det man gør, det er at koncentrere sig og fokusere. Så jeg plejer gerne at sige, at det er en gave. Altså jeg vil sige til jer to her og dig, det er en gave, I har. Det er vanvittigt godt. Fordi I kan i situationer, hvor I skal være, hvor I skal være fokuseret, kan I sætte det ned, og så kan I være fokuseret sådan her, hvor vi andre, vi måske lige skal bruge 10 minutter på at samle os selv, lige trække vejret og lige skabe et overblik, og så kan vi gøre det. Der kan vi lige kunne sætte jer ind, og så vil vi kunne sætte jer ind i det med det samme. Det er ret sejt. Så det er en gave. Det er en klar gave. Ja, blå der. Ja, blå. Det er ikke på samme måde som her. Jeg kan mærke, at I kunne godt høre mine ord, når jeg sagde dem. Så var de meget præcise, så godt som jeg overhovedet kunne i hvert fald. Og det er så tit, siden jeg har så jeg skulle lige ind i det igen. Og det øver jeg nogle gange for mig selv. I hvert fald den gang, jeg skulle prøve det. Så det vil sige, at jeg satte min egen hånd på min lår, og så inde i mit hoved. Så sagde jeg, og så kunne jeg mærke, at du sidder den hånd fast. Jeg mener ikke, om du kan hypnotisere dig selv. Jeg mener, om en på andre. Terapimæssigt ja. Okay. Terapimæssigt ja. Men der er ikke nogen, der kan komme hen og hive mig i armen og sige sov, og så... Eller at jeg ikke kan løfte min egen arm eller krop. 100.000, det vil du godt komme. Ja. Men har du nogle specielle evner? Eller vil jeg også kunne gøre det? Ja. Du vil også kunne gøre det. Ja. Og alle vil gavne af det, vil jeg tro, for det så snart man lige har fået et indblik i, hvordan at det her, det rent faktisk hænger sammen, at det ikke er så, ikke rocket science, altså det er ret let at forstå. Så har man lige pludselig en forståelse af, hvordan andres sind fungerer, og hvordan man kan, nu siger jeg siger to ord nu, manipulere, skråstrej, hjælpe andre folk. Og så lige pludselig har man også en forståelse af, at folk, som måske nogle gange er sure, eller nu siger jeg noget andet, røvhuller, der kan man lige pludselig, som terapeut, fandt jeg ud af, hvad var starttanken til al vores adfærd? Alle jeres adfærd, både når I har været sure, når I har været glade, når I har været vrede, når I har været ej, så finder man ud af, hvad er starttanken? Og den er altid den samme ved alle mennesker. Og når man finder ud af det, så kan man begynde at se andre folk på en helt anden måde. Og sig selv på en helt anden måde. Og det ligger latent i det. Ja, fordi starttanken er altid en positiv tanke. Den samler os alle sammen. Så den starttanken ved al vores adfærd er altid positiv for os selv. Så det vil sige, hvis du har set en, der slår en, så ham, der slår den anden, hans starttanke har været positiv. Det har været, fordi han vil beskytte nogen. Det har været, lad os bare sige det. Det er jo ofte sådan, det er. Er det i skolegården en, der mobber? Ham, der mobber, det ved vi jo som voksne nu. Jamen ham, der mobber, han har det ikke godt med sig selv, og han skal prøve at have noget høj status. Han vil gerne have det bedre med sig selv. Han vil gerne vise, at han kan. Det er en god starttanke. Jeg fandt ud af, at dem med spiseforstyrrelser, de vil gerne have kontrollen. Det er en fantastisk starttanke at have. Jeg vil gerne have kontrollen over mit liv. Jeg vil gerne styre det. Adfærd, der kommer derefter, knap så godt. Og sulte sig selv. Folk, der ryger. Mange vil bare lige, nu skal jeg sgu lige ud, nu skal jeg sgu lige så sige træk vejret, men jeg skal lige ud, lige at slappe af. Lige at have lidt alenetid, så at sige, lige lidt tid for mig selv, hvor jeg lige kan samle tankerne. Fantastisk starttanke. Adfærd, der kommer derefter med at ryge, knap så godt. Undskyld, bare altså, det er jo noget med et belønningscenter, man har i hjernen, har jeg forstået, ikke? Ja. Ryger, alkoholikere eller folk, der skal løbe meget, eller endorfiner og sådan noget. Altså, det er en kemisk proces i hjernen. Ja. Og hypnose. Er det en kemisk proces i hjernen, eller er det bare... Det er jo sådan lige to forskellige... Sådan, det er jo mere den terapeutiske vej af det her med, at
Jeg kan ikke engang huske, hvor pokker det kom fra. Lige at spole tilbage og finde ud af, hvor det går. Ja, men alle kan. Nej, det var det, det kom fra. Det var, at jeg tror, at alle folk vil gavne af. Lige at finde ud af, hvad er det egentlig, der skal. Hvad er det for nogle ord, man kan bruge for at styre folk lidt bedre. Også sig selv. Så var det faktisk kameramanden, og så var det... Ej, du har haft den op, hvis du tager vi kameraet bag. Ved tidligere møde, der kom spørgsmålet, om man kunne forestille sig, at religiøse mennesker kunne anse for at være sindssyge, sådan i en fremtid. Og så det nærliggende spørgsmål er, religiøse mennesker, der identificerer af deres forældre og deres omgivelser, til ligesom at være der, hvor de er. Er der nogle sammenhæng mellem hypnose og hypnose lige tilbage til sådan, ja. Vores skole til sig? Det er, ja, det er, lige på den korte tid, vi har nogle fantastisk store emner at kombinere med hinanden på den måde. Fordi vi taler igen, som at du har lært, at dine forældre de er autoritære mennesker i din omgangskreds. Er du født ind i det? Eller? Ja. Så har Simon lært, at hypnotisører de er, altså, de er dæmoner. Altså, det er som at få besøg af Satan selv. Det kan være, at præster har lært at hypnotisere. Jamen, ja, de har ikke lært at hypnotisere. Men ja, jeg vil så sige nu, at de præster, jeg har hørt, de er ikke... de er ikke så fængslet med det. Nej, det er ikke fordi, at den der søndag klokken 10, der, de står og fyrer de fedeste ting af. Altså, der tror jeg, de vil kunne lære meget, vil jeg sige. Men du har ret i, at selvfølgelig, hvis man der er den der med, jamen en mand, der går rundt på gaden og skriger, at han kan høre stemmer, han er sindssyg, og ham, der siger, at han kan høre Gud eller Jesus, han er troende. Ja. Nå, nej, men altså, der er mange af dem der. Jeg synes, min hidtil bedste, jeg kom op med en nat, jeg kørte hjem, det var, hvis Gud virkelig opfandt alt, hvorfor opfandt han så andre religioner? Det synes jeg var... Nej, hør det. Så var det fotografen over. Jamen, det ligger også lidt i forlængelse til den her, fordi jeg er opvokset i sådan et meget karismatisk kristent miljø, og da du stod sådan og lavede den der session, der synes jeg, det mindede frygtelig meget om sådan en vækkelsesprædikant, eller noget i den stil der. Og mit spørgsmål lyder egentlig, vil du gætte på, at i de kredse, at så procenten er højere end i 20? Ja, helt sikkert. Det vil jeg helt sikkert tro, det er, fordi at man, som jeg også kortvarig var inde på et par gange, man kan træne sig selv derhen. Så jeg er ret sikker på, at de er blevet trænet til at komme derhen. Det samme, når man ser de der helt store stadier, hvor folk bare vælter. Mm. Jamen, der er det jo sådan set nærmest 100% af dem, der er der. Så jeg tror på, at man kan træne sig selv til de steder, hvor I kan være der. Så ja, for helt klart, man kan træne sig til det. Hvor er det her? Ja. Jeg kunne godt tænke mig at høre bare dine top 5 teknikker. Altså hypnose er en af dem, til at lave de her fede ting, ikke? Og så er der et eller andet med det der med, noget med, at du prepper folk til at på forhånd se noget, som du ikke siger til dem direkte eller sådan noget. Altså, hvad er dine top 5, skal vi sige, grundlæggende, ligesom, man har korttræk i møntetrækket sådan magisk. Ja, altså, ja. Hvad har du for nogle top 5, som du laver det helt andet ud af, eller top 3 eller et eller andet? Ja, det er en forretningsmæssighed. Hypnosen er en af dem. Hypnosen er helt klart en af dem, og NLP er i den grad også en af dem. NLP er det der Neuro-Linguistic Program, hvor ordene bare, de, man kalder det også for covert hypnosis, altså hvor det bare ryger ind under radaren, og så ryger de der ord bare stille og roligt ind. Er det meget interessant. Så er det heroppe igen. Ja, nu er vi jo altid bange for at blive manipuleret. Og det er det, der i virkeligheden er meget religion i mine øjne. Der er manipulation. Og nu ser jeg mange religiøse udsendelser, fordi jeg er ateist. Så det man er nødt til. Med vores yndlingsavis, det er også Kristi Dagblad. Og, det er og jeg har set det helt lige fra USA. Og der synes jeg, det er jo fantastisk at se alle de der prædikanter. Er der noget, de kan alle sammen, så jeg skulle kunne snakke. Ja. Ikke? Altså, det er, de kan snakke sig til en hel forsamling, og de kan, altså det er rigtigt, at det er faktisk en grundsætning for alle dem, der laver et eller andet, at
de kan snakke fanden lidt af. Ja. Jeg har mødt nogle dårlige hypnotisører, som for eksempel ikke er så gode til at holde øjenkontakt og så videre. Jamen så lige pludselig begynder man faktisk også at blive lidt usikker på, hvad de er i gang i. Så det vil sige, den der kan stille sig frem og tale til folk og tage dem ved hånden og så sige, det er den her vej. Jamen dem stoler man også på, dem er man tryg ved. Og det er jo ofte dem, der i religiøse kredse, som viser vejen. Ikke? Så, og dem skal man jo stole på, når man sætter sit eget liv i deres hænder. Jeg har et spørgsmål. Du optrådte vist et par år i Las Vegas. Ja. Hvordan gik det på casinoerne derovre? Jamen, altså... Altså, i hverdagen kunne du bruge mange af dine ting? Jeg tror faktisk ikke, jeg må komme ud på det på Amager. Til sidst, fordi dem, jeg boede i Vegas, og altså sidder man bare lige og laver lidt med de der chatonger, som ligner noget, som at han har lidt for meget fingerfærdighed, så er der en af de der... pitbosses, der tror jeg, de hedder, som kommer hen, og så gør de kommer bare stille og roligt hen, og så gør de sådan her, og så ved man godt, at de bare skrider. Eller så er der nogen, der kommer og får en. Ja, der er sagt super. Ja. Okay. Er der flere spørgsmål? Til jer. Jo, var det fedt. Har du en afsluttet bemærkning eller noget, eller skal vi bare sige... Jeg tror bare, er det ikke også at være skeptisk? Altså, jeg synes, atomfysikeren der, som ikke helt kunne huske, han bare atomfysiker. Eller, kan ikke huske mere. Jeg synes, det er så sigende. Og det her med at være skeptisk, det er også vigtigt. Og så har jeg det jo sådan, jeg ved godt, det er ateistisk selskab. Jeg kalder ikke mig selv for ateist, selvom jeg tror på Gud. Fordi at jeg siger, jamen, vi kan ikke bevise, at Gud findes, men vi kan ikke bevise, at han ikke findes. Ligesom med køerne, der ikke kan flyve. Så jeg tror bare ikke på nogen religion. Det er der, hvor jeg er. Så vær skeptisk. Men jeg synes i hvert fald, at noget af det, vi kan lære, det er, at hvis man ikke tror på guder, det er så i mine øjne nok til at være ateist, men det er en helt anden debat. Så behøver det ikke at være kedeligt. Det kan jo være lige så bjergtagende og fantastisk, selvom at der ikke findes... skulle findes guder, hvis ikke det findes. Ikke? Helt sikkert. Det synes jeg, det er godt for, at man kan lære det her. Min egen far døde for meget hurtigt ved at falde ned fra en scene for 2 år siden. Og jeg har altid været bange for, at den dag, at der var nogen, der holdt af, som skulle dø, at det var der, man måske tænkte, nu vil jeg gerne have sådan himlen, hvor de var, hvor man sådan kunne henvende sig en gang imellem. Men det hjalp mig, at jeg ikke havde det. Det hjalp mig, at jeg vidste, at nu var min far død. Nu skulle jeg ikke længere tænke på, at han var et sted, hvor han måske nogle gange kunne se mig, og nogle gange kunne han følge med i, hvad jeg lavede. Og jeg kunne godt måske sende nogle signaler og nogle tanker via nogle bønner op til ham, men han ikke rigtig kunne give dem tilbage igen, og så videre. Det hjalp mig at slippe for alt den der, hele den tanke om, at han måske er et sted, som jeg ikke rigtig vidste, hvor var alligevel, og måske vil jeg aldrig finde ud af det alligevel. Det hjalp mig at vide, at nu er min far død. Det eneste sted, han kan være, det er der, hvor jeg husker ham, og det er inde i mit eget hoved og min egen minde. Og som jeg plejer at sige, vi mennesker, vi dør 2 gange. Første gang, når vores hjerte holder op med at slå, og anden gang, når vores navn bliver sagt for sidste gang. Så sørg for at holde de mennesker i live, som ikke længere er her. Jan Hellesø, tusind tak, fordi du var kommet her. Tak for det.